Hej og velkommen til Super Mario Bros. Sidder her og spiller på min Nintendo Switch. Ja, og så tænkte jeg, om jeg gerne vil lave det her til min serie. Så hvis den her video får mange likes, sådan cirka 100 eller et eller andet med sådan like. Ja. Så. Jeg så vil jeg blive rigtig glad. Og ja. Vi. Åh. Jeg går ud af. Så skal du være. Hej.